Hanne Carlsen på 63 år er en af de store tilhængere af genbrug. Jeg går kun i genbrugstøj og køber kun genbrugsmøbler, og jeg lever under for genbrug faktisk. Jeg synes, det er en god tanke, og jeg synes, det bevarer naturen på en anden måde ved at købe nyt. Og så får vi meget mere for vores penge. Men også den yngre generation har fået øjnene op for genbrug. Jamen, jeg har købt den her. Det er blevet sådan en måde at gå ind i genbrugsbutikker og kigge, i stedet for at gå ind i almindelige butikker. Det er også noget, som de frivillige i butikken har lagt mærke til. Jeg kan mærke, at det er alle aldre, der kommer, og at folk de sætter stor pris på, at det vi har her, det er pænt og rent tøj og moderigtigt tøj og til meget rimelige priser, så det er blevet sådan lidt trendy at gå i genbrugsbutikken, for man kan finde mange gode ting. Den seneste årsopgørelse fra Røde Kors viser en fremgang på 68,2 millioner kroner siden 2010 i hele landet. En fremgang, som butiksleder Marianne Busk kan nikke genkendende til. Det er rigtigt, ja. Moden, det er bare at gå i genbrug. Det er rigtig, rigtig moderne. Det store overskud har gjort det muligt for Røde Kors at hjælpe flere, især på lokalplan. Altså, det er jo det fedeste ved alt det her, synes jeg, det er, at vi får så meget ind og har så meget overskud, at vi rent faktisk kan hjælpe naboen eller hende, der bor lige derhen eller sådan noget, ikke?